Johan, jeg lagde mærke til i jeres nytårshilsen og jeres nytårsforsæt på FCKTV, der nævnte du, at du havde sådan lidt fornemmelse omkring det seneste halvår. Hvad betyder det for de målsætninger, du går ind mod foråret med? Nej, men det betyder jo selvfølgelig meget. Jeg er ikke tilfreds med alt, jeg gjorde det sidste år, faktisk. Det er også, det bliver lidt rygt af skader og lidt af hver, men selvfølgelig så skal jeg gøre det bedre, synes jeg. Og jeg, hvad skal man sige, det var sådan en liten anderledes fornemmelse for mig, for jeg har jo gået rimelig godt de sidste 3,5 år inden det. Og så kom det et år, som det var... Ikke så godt. I hvert fald ikke alt sammen, jeg gjorde. Hvordan kan du bruge det sådan som motivation og drivkraft i træningen, nu hvor I løber rundt herude i snevejr, og det hele ikke er så spændende? Nej, men selvfølgelig kan jeg bruge det til at træne lidt hårdere, og det er som at blive yngre, og det gør jo også, at man må træne lidt hårdere for at holde kroppen i trim. Og det er selvfølgelig nødt til at gøre, for jeg skal... Følge med i den udvikling, som de unge går, selvfølgelig. Så det er også meget vigtigt. Sådan rent mentalt, hvordan kan du da bruge det til? Nu ved, som du selv siger, så har du inden da haft en rigtig, rigtig lang periode, hvor det er gået helt fantastisk godt. Hvad kan man bruge det til, når der også har været modgang? Nej, men det er også ligesom, at man er nødt til at se fremad, og ikke kigge så meget tilbage på det, man har lavet tidligere. Det er jo... Det er jo nemt at gøre det, når det går godt, men når man har et år, som jeg har haft sidste år, så synes jeg, det er bedre at forsøge at glemme det og gå videre. Selvfølgelig skal jeg tage en del ting af det, som jeg gjorde sidste år, og gøre det bedre, men det er vigtigt at komme ind i et nyt år med god fornemmelse i både huvud og krop, fordi at fornemmelse kan blive bedre. Hvad er det for en Johan Wieland, du så håber, at man får at se her i forårssæsonen? Det er svært at sige. Altså, jeg gør alt, jeg kan selvfølgelig for at få gået bedre. Og på den måde, var lidt mere stabil igen. Ikke forhåbning gør det tab, som jeg gjorde sidste år. Det er ikke nogen garanti, selvfølgelig, men altså, jeg gør alt, jeg kan for ikke gøre det. Det er vel det. En del i fodbold, at man går op og ned. Og selvfølgelig er jo fantastisk at finde den der fornemmelsen i kroppen. Du kan jo bare, at det er nu har jeg flow. Og da behøver du ikke tænke så meget over, hvor du laver på banen. Og det er den fornemmelse, man vil have. Som man bare går ud og kører. Man måske mange sidste år, at man måske tænkt lidt for meget på det, man laver sidste kamp, og så bliver det lidt forkert næste kamp, for man vil gøre det bedre. Nu skal jeg forsøge at gå det lidt anderledes den her gang, og bare køre på og håbe, at jeg gør det bedre. Føler du, du er på vej? Ja, det gør jeg faktisk. Nu har jeg ikke noget problem med kroppen i hvert fald, så nu har jeg ikke noget... og skylde på. Så jeg håber bare, at det viser sig på banen også. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.